Her er en kort introduktion til rep-counteren, hvor du kan finde den henne og hvordan den virker. Du går ind på 3dbox.dk, og under fitness er der det her produkt, der hedder rep-counter. Der kommer et billede på et tidspunkt. Gå ind på det. Der er noget beskrivelse af det her, hvad man kan. Og så er der et link til selve designeren. Trykker du på, og så kommer du herover. Den starter med et eller andet design her. Og det virker på den måde, at over i venstre side, der ser du det design, eller din webcounter, hvordan den kommer til at se ud. Du kan klikke på et emne, så vil den skifte hen til det, og så kan du redigere i det. Oppe i toppen, der er der nogle knapper, hvor du kan for sjov sidde og randomize. Så vil den bare vælge noget helt tilfældigt af alt det, der nu er. Under inspiration, der kan du finde nogle præ-lavede designs, enten af andre, der har købt en webcounter, som jeg synes skulle have en at lægge, eller nogen, jeg har designet. Der er for eksempel den her. Den synes jeg selv er ret fed. Over i højre side, der er en del ind i de her segmenter. Der er body til at starte med. Det er simpelthen kropsfarven her på selve hovedelementet heroppe. Nedenunder i nummer 2, der kommer den charm, som jeg kalder det, som kommer på billedet, ikonet. Den er lidt speciel, den dækker det ene. Man kan vælge, hvilken farve det skal være. Under farven er der nogle tre, der er lidt specielle hernede. Det er guld, sølv og bronze. Og det her, det er basic farverne. Så er der også nogle matte farver, hvor de her jordfarver vil typisk være inde under. Men det er matte, og de her, de er lidt mere blanke. Så hvis man vælger den hvide, så er den blank hvid herunder basic, og den her, den er så mat hvid. Det kan ikke rigtig vises på en skærm. Nummer 3 hernede, det er selve snoren. Hvordan den skal se ud. Hvad er det nemmere, hvis man tager den herned? Dem, hvor der ser lidt sådan ud som den, der er valgt nu, der kan man se et billede af, hvordan den er. De andre har jeg ikke fået taget billeder af endnu. Det kommer også. Nummer 4, det er selve de her beads, eller perler. Der kan man vælge imellem et design, hvor der er streger, alt efter et tal. Så 1 streg, det er 1, 2 streger, det er 2, så 3, og 4, det er en lidt tyk streg, og 5, det er så en helt tyk streg, og den næsten fylder det ene. Man kan også vælge solide farver. Og der kan man også vælge farverne for hver af dem her. Man kan også, hvis man har den, hvor der er streger på, kan man vælge, hvilken farve stregen har. Så den kan man også skifte. Nu har jeg kun valgt, i det her tilfælde, de lige antal, 2, 4, 6. Så der kan I se på, der kan du se over i, hvordan den kommer til at se ud, at det er kun hver anden, der egentlig skifter. Man kan vælge, at den skal se sådan ud på dem alle sammen med den her. Så kan jeg gøre det sådan her, boom, så ser de alle sammen sådan ud. Hvis jeg gerne vil vælge, ændre på de ulige, så trykker jeg her, og så kan jeg begynde at designe dem. Jeg kan også sætte flere designs på. Så nu har jeg 3 forskellige beads, perler. Og jeg kan komme helt op til 5 perler, som jeg kan designe individuelt. Så der er masser af mulighed for at lege. Og man kan tage op til 21 perler og ned til 9. Fordi CrossFit og tal. Ja. Når du er færdig med et design, synes den ser fed ud, så kan du trykke på Add to Cart. Så kommer du tilbage til 3D-Box hjemmesiden, hvor den allerede er tilføjet til din kurv. Og så er det sådan set bare at gennemføre købet. Hvis du vil have flere af dem,
med forskellige design. Så går du herover og tilbage igen. Herind. Laver dit design, som du vil have det. Tilføjer det her til. Og så er der en mere. Det var sådan set det. Så gennemfører du bare købet. Og så laver jeg den. Jeg samler den selv. Der kan godt gå et par dage. Fordi jeg har ikke alle forskellige muligheder på lager. Så der skal nok printes noget, inden jeg kan samle dem. Men efter nogle dage, så kommer den til dig. Tak fordi du så med.